Velkommen til endnu en seed-fremvisning. Og i dag kigger vi på noget, I har foreslået. Der var nemlig et par af jer, der foreslog, at vi skulle kigge på et seed, hvor man spawner i et mesabiome. Så det er det, vi gør i dag, og seedet det kommer til at stå på skærmen nu. Så når det så er sagt, skal vi så ikke bare komme i gang. Så man spawner omkring denne her canyon-kløft, kald den hvad den vil. Nogle gange kan man også godt spawne herop, men omkring det her område spawner man. Og som I kan se, så er det et kæmpe mesabiome. Her der er der ret meget red sand, så I burde ikke løbe tør for red sand forløbig. Hvis I vælger at bosætte jer i nærheden, eller bare samle det hele til at starte med. Og som I kan se, så er det et mesa uden ret mange træer. Der er nogle enkelte træer derovre, ellers er det ret fladt. Det er meget ideelt at bygge, hvis lige man får ryddet de her death bushes away. Men lad os lige se, vi skal... Der er nemlig... Det er ikke bare et mesabiome, det er et mesabiome med twist. Så lad os lige finde ud af, hvor vi skal hen. Det er denne her vej. Og som I kan se her, så er der et desert temple. Men hvad? Desert temple, de spawner der ikke i mesabiomes, eller i forest biomes, eller midt på en river. Det ser godt nok sådan ud. Men rent faktisk, så er der verdens mindste desert biome lige her. Jeg tror, at desert biome det er højst 20 blocks. Og der er der altså lige valgt at spawne et desert temple, så det ser meget ud som om, at der er et desert temple i en mesa, eller et desert temple i en forest. Men nej, det er der ikke. Og skal vi ikke også lige tjekke lootet ud? Så lad os lige smadre den, så du har selvfølgelig din 9x TNT. Skal vi lige placere en fakkel. Torch. Bum. Og vi har 3 diamanter, så har vi 4 iron, 6 guld og selvfølgelig nogle bones og rotten flesh. Mere bones og rotten flesh. Vi har en enchanted book med knockback 2. 7 guld mere. Og så har vi altså 6 iron mere og noget gold horse armor. Så det bliver til 3 diamonds, 10 stykker iron, 13 stykker guld, en knockback 2 bog og noget golden horse armor. Hvilket er ret godt, især på grund af diamond, gold og iron. Det er alle tre de gode ting. Så hvis du nød denne her seed video, så må du rigtig gerne ramme den like knap. Husk også at skrive en kommentar med, hvad for et slags seed du gerne vil se næste gang. Jeg dedikerer denne her serie til at fremvise seed i gerne vil se, så del endelig, hvis du har et eller andet seed på hjerte. Ellers så tror jeg bare, der tilbage at sige, at subscribe og bliv en crocs i dag, og ellers så ses vi i næste episode. Kan I have det? John.